i en verden fyldt med alien-teknologi, og hvor verdenen ligger inde i en anden verden, som også ligger inde i en verden, er det op til dig at redde denne verden, og den verden, den ligger i, og den næste verden også. Og det kan kun gøres ved hjælp af en cocoon. Cocoon fra lead gameplay designer på Limbo og Inside, Jeppe Carlsen, kommer nu et spritnyt spil, hvor du skal løse puzzles ved hjælp af en orb, du bærer på ryggen, som indeholder en hel verden, du kan hoppe ind i og ud af. Du skal bruge denne evne til at komme igennem banerne og besejre frygtindgydende monstre. Kommer til en PC nær dig. Det er Alien Technology, World Within Worlds and Cocoons, The Game by Jeppe Carlsen, lead gameplay designer på Limbo og Inside, and also you fight monsters and solve puzzles. The Game, Cocoon, det hedder bare Cocoon.